Jeg er taget til Dansekapellet, hvor Uppercut Danseteater holder til. Og jeg skal tale med Mark her, som er danser, fordi jeg har nogle ting, jeg lige vil spørge ham om. Så vi skal lige sige, så Mark, kan vi... jeg kan også gå herover, hvis det... Nå, nu er du... Og hvis vi lige kan tale sammen? Lad os gøre det, hvis du kan. Hvor længe har du egentlig danset? Jeg har danset i 23 år, tror jeg. Ja. Det har været en lang rejse, en meget sådan fra capoeira. Jeg kom fra fodbold, gik direkte til capoeira, breakdance og nu sådan meget mere urban contemporary dance. Og hvor længe har du været her i Dansekapellet Uppercut? Altså, Uppercut Danseteater har jo eksisteret i 35 år, og jeg tror, jeg kom til kombineret for 17 år siden. Sådan, jeg voksede op, jeg har uddannet mig som danser gennem kombineret. Mark, nu er det jo sådan, at det sted, vi er lige nu, det er jo simpelthen, det hedder Dansekapellet, og det er jo simpelthen et kapel. Og skal vi ikke prøve at tage en tur rundt, du kan forklare lidt om, om det specielle sted her, fordi det er jo lidt morbidt. Det her, det var kølerummene. Det her, det er scenen, som kan rumme 175. Det her, alle de store produktioner, teaterforestillinger foregår. Her er foyeren, og her kan man se sporene. Det var her, man kørte op fra og kørte videre ud på vej sådan op til ceremonien. Ja. Så stoppede man her, og herinde i sal 1, der kom blomsterne så på og blev klargjort, sådan, så det så mere sådan pænt ud. Så kommer man ud af sal 1, så lander vi her på aksen, som stadig er her i gulvet. Så bliver vi drejet op mod ceremonien, så op i kubisen. Så det bliver vendt 180 grader? Fuldstændig, ja. Og klar til elevatoren op til kuppelsalen. Ja. Prøv lige at se et smukt rum. Og det er også her, kan der være forestillinger. Man kan sidde hele vejen rundt. Det er faktisk også en scene, der kan sidde 150. Ja. Og så er det sådan en manege arena fire-agtigt. Ja. Men generelt højt til loftet, bare fedt at være her og kreere. Ja. Altså. Så sådan arkitektonisk, der er det her nok helt klart det smukkeste sted. Og her stillede man urnerne. Og faktisk egentlig også bare blevet til skabe til folk. Det er virkelig smukt. Og her også urner her til at stille. Og så stod de bare. Og det er rundt hele vejen. Og så er der en skillevæg, og der er tilsvarende over på den anden side. Hvor kvinderne så kan være. Hvordan er det, hvis du er i byen med nogle venner, og der er et dansegulv? Er det sådan, kan du så mærke, altså, hopper du så op på det og fyrer den af, eller er du lidt mere sådan på, at det er noget, jeg gør, når jeg får penge for det? Altså, det er jo også det, der måske holder mig væk fra byen, fordi man bare tit bliver kaldt ud sådan, kom nu, ned på hovedet, der er rundt, og der, kom nu, det kører, ikke? Ja. Og det er også sådan, der går vi stik modsat, altså, vi skal bare hjem, jeg skal i hvert fald hjem og slappe af og have ro på. Når jeg selvfølgelig går ud, så hører man den der hele tiden, men det er sådan, det vil jeg hellere gøre sådan under rolige forhold, og hvor man kan fordybe sig, og så brager man den virkelig, når man skal, ikke? Ja. Tak for den her rundvisning, Mark. Som man kan sige, nu har vi faktisk fulgt sådan en proces fra kølerum til, at man så stillede urnen her. Mm. Det synes jeg har været ret fantastisk, at det nu bliver brugt til at skabe liv, nyt liv, ikke? Kunst og det er også det, der er virkelig symbolisk ved det, det er, at rejsen slutter her, og det her dagen starter for os ved at klæde om. Ja. Så skal vi tage et frisk bad for lige at varme musklerne op, og så går vi ud og har kreation og forestilling om aftenen, ikke? Så jeg synes, det er en hyldest til livet, helt klart. Fedt. Det har været rigtig spændende at møde dig og pøje med de næste projekter. Mange tak.